Kære sommerfuglevenner, velkommen til Livlig Have. Det er nu den 26. juli, og det er højsæson for sommerfugle. Så lad os gå ud og kigge lidt, se hvilke sommerfugle der er her, og hvad det er for nogle planter, de godt kan lide. Jeg har sørget for at plante dejligt mange blomster her i min have. Så der er nektar og pollen til insekterne, og især til sommerfuglene. Og en klassiker, det er jo sommerfuglebusk, Buddleia. Især de store sommerfugle kan godt lide den. Lad os se, om der ikke gemmer sig lidt her. Jo. Jeg kan se, der sidder et par tidselsommerfugle deroppe i toppen. Ja, en spændende sommerfugl. Den er jo fløjet hertil nede fra Middelhavet. Her i løbet af forsommeren. Og så er den lagt æg, og så er der kommet en masse tidselsommerfugle her i Danmark. Og der sidder også nogle dagpåfugleøjer. En meget mørk bagside. Og meget smuk forside. Med øjer på. Der flyver et par hvide sommerfugle også. De kan være svære at skelne på afstand, men det var nok. Er det stor kålsommerfugl? Det tror jeg, det er. En anden god plante, det er vildmerian, som jeg har en del af her. Der er ikke så mange sommerfugle på lige nu. Faktisk er der ikke så meget på. Nå, mange bier og små sommerfugle kan godt lide dem. Vildmerian. Så står der jo lidt floks her. Dejlige forskellige lyserøde og røde nuancer. Der kommer lidt sommerfugle til dem, men det er ikke den bedste sommerfugleplante. Men den er køn, og den dufter godt. I kan se, der flyver sådan en lille brun sag her. Det er nok en græsrandøje. Måske Danmarks mest almindelige dagsommerfugl. Men ret anonym i det, så den overser man nemt. Der har vi en engrandøje, også i brunlige nuancer, men med nogle fine hvide eller hvidlige pletter derpå. Den sidder på en mandstro, som er rigtig god til de små sommerfugle. Her har vi purpursolhat med en tidselsommerfugl på. Purpursolhat, den er god. Den skal man have. Især den der hedder det hvide se, er helt vild med purpursolhat. Vi støder nok på det hvide se senere. Så er der den gule solhat, den er også udmærket. Den skal først lige til at blomstre nu. Den er også god til de helt små sommerfugle. Og anisisop. Det er også en fin plante til sommerfuglene. Tidselkugle, de skal lige til at blomstre. Den er også både flot og god til sommerfuglen. Her har vi den, der hedder tusindstråle. Det er en af de bedste sommerfugleplanter. Det er mest dagpåfugleøjer, vi ser her. Tidselsommerfugle.
og naboen her, som ligner lidt med fine gule blomster. Det er en alant. Jeg tror, det er den, der hedder lægealant. Han er også god. Og ja, der har vi en det hvide se. Den har faktisk en lille, fint hvidt se på undervingen. Og ellers sådan lidt gulrød sort på oversiden. Med meget flottede vingekanter. Ja, lad os bare se. Nå, det er heller ikke det flotteste eksemplar. De mister hurtigt farverne, sommerfuglene. Ja, her har vi så rigtig fint en lille ildfugl. Ja, så fint en lille sag. Sammen med en græsrandøje. Jeg vil lige prøve at få den fra den anden side. Og vi kan få lidt sol på. Det er sådan en fin lille en. De sidder her på hjortetrøst, som er også en af mine favoritplanter. En vild dansk plante, som klarer sig rigtig nemt i en have, især hvis der er lidt fugtigt. Den er super god til sommerfugle og alle mulige andre insekter. Se, her sidder en gammel slidt admiral. Flot, hvid, rød, sort sommerfugl. Den her er altså så bare ikke særlig flot. Jeg har nok ikke så lang tid igen. Der er en lidt kønnere det hvide se der. Der kan man tydeligt se det lille hvide se på undersiden af vingen. Og der har vi en græsrandøje. Eller hade. Tisler alle slags, det er jo gode til sommerfugle. Og hvis man er træt af tornene, så kan man jo sætte knopurt i stedet for. De virker meget på samme måde. Her med en fin stor kålsommerfugl har vi Verbena bonarensis. Kæmpe jernurt. Super fin sommerfugleplante. Blomstrer helt ind til frosten kommer. Og noget af dens familie her, spydverbena, knap så god til sommerfugle, men også en køn plante. Her har vi der en lille kålsommerfugl. Nå, lad os se, hvad der sker i baghaven. Hvor der også er en del blomster. Ja, lige nu ligger meget i skygge. Så sker der knap så meget. Håndfulde dagpåfugleøjer. Og se, er det ikke fint? Nykkerosen blomster i den lille havedam.
kan se de lyserøde derovre, som især kålsommerfuglen er ret glad for. Det er kattehale. Meget fin plante. Også især til våde omgivelser. Så nu kigger vi lige herned. Der har været en hvid admiral i nogle dage. Håber vi ser den. Det er aldrig til at vide. Sidder en almindelig admiral. Dag på fugleøje. Kigger lidt herind. Hvid admiral er sådan lidt en skov sommerfugl, som holder rigtig meget af caprifolie, som vi kan se en masse af der. Og brombær, som jeg også har en masse af. Lad os gå lidt på opdagelse. Se om den gemmer sig. Sørme, ja. Prøv nu at se der. Der var vi heldige. Sidder der. På et skvalderkålblad. Den er ikke helt almindelig. Hvor man kan se noget. Jeg kan godt kende den. Den har fået happet lidt af vingen. Så det er den samme, der har været her nu i 6 dage, tror jeg. Jeg håber, den har fået lagt æg på mine caprifolier. Og ja, det blæser lidt. Så fik vi den med. Det var godt. Ej, ellers manglede nogle sommerfugle i år. Der er ikke særlig mange nillens takvinge. Storplettet perlemor har jeg slet ikke set. Kejserkåbe tror jeg kun lige har været her en enkelt gang. De burde være her. Det her dejlige vejr. Der burde sidde nogen her. Brede brombærblomsterne. Ja, så er vi tilbage, hvor vi startede. Tak for at være med på den lille tur.